250.000 ældre kommer aldrig i nærheden af internettet. Det var 71-årige Willy, som vi ser her, et godt eksempel på i udsendelsen i går. Men så er det jo heldigt, at der findes eksempler på det stik modsatte. Mormor Annelise her har på 2 dage fået flere end 60.000 likes med sin mormorblog på Facebook. Og det må man sige er imponerende. Velkommen til mormor Annelise Nielsen, og også velkommen til dine 2 børnebørn, Oliver og Ida Havbro Sørensen, henholdsvis 13 og 10 år. Det er faktisk jer, der har hjulpet mormor i gang med den her blog. Men Annelise, du er 71 år, har netop oprettet din egen blog på Facebook med 60.000 likes på 2 dage. Hvor overrasket er du selv over det? Jamen jeg er helt overvældet. Vi havde slet ikke forestillet os noget i den retning. Vi havde sådan tænkt lidt 100 eller 1000. Hvis vi havde fået 1000, så havde vi syntes, det var helt fantastisk. 1000 likes. Nu har I så fået 60.000 likes. 60.000 likes. Det er også imponerende. Det er svært at forholde sig. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja. Oliver, det var faktisk dig, der fik den her idé til din mormor med, at hun skulle oprette en blog. Hvordan kom du på den idé? Hun har stor sådan forhold til sine børnebørn og sådan noget, så det ville være hyggeligt med en blog. Og nu er det blevet rimelig mainstream at lave blog i min alder, så jeg tænkte, at det ville være sjovere for nogle lidt ældre at lave blog. Så det prøvede jeg lige med min mormor. Ja, så du synes ligesom de andre også skulle lære din søde mormor at kende. Og man kan jo sige, altså lad os lige prøve at give seerne et eksempel på, altså det her, vi skal lige prøve at se et eksempel på den allerførste video, du har lagt på af din mormor. Hej, og velkommen til min blog. Og jeg er da rigtig, rigtig glad for, at I gider at følge mig. Og jeg håber, det går rigtig godt, så nu må vi se. Hej med jer. Altså jeg tænker, Oliver, hvad handler bloggen om? Altså min mormors liv er ikke rigtig kommet i gang, men der er gået 2 dage, så det handler om min mormors liv, om hvad hun laver, og ja, hvad hun, ja. Bare sådan hendes dagligdag og sådan Ja. noget. Det er altså blevet kæmpe hit, Ida. Hvad siger du til, at du har en mormor, der hitter sådan på de sociale medier? Altså, jeg synes, det er ret fedt. Altså, det er jo ikke lige enhver mormor, som der kan det der og sådan noget. Jeg er rigtig glad for, at hun gik med til det. Ja, hvad siger dine venner og sådan noget? Altså, de synes, det er rigtig sejt. Er det din mormor og sådan noget? Det er rigtig sejt. Ja. Ja. Det synes jeg faktisk også er lidt sejt. Yeah. Altså man kan lige se, Annelise, det var ikke sådan, at du ikke havde en Facebook-profil før. Du brugte den bare nærmest overhovedet ikke. Nej, den var sådan nærmest død, ikke? Ja. Lad os prøve en gang lige, mens vi ser et andet eksempel på. Altså I lægger jo ting op for din dagligdag, og nu har du for eksempel været ude og motionere og så videre, og det ene og det andet. Hvad tror du, altså det er jo ikke store revolutionerende ting, du fortæller. Hvad tror du selv er forklaringen på, at det her er blevet sådan en stor succes? Jamen, vi har jo snakket lidt om det, fordi det kommer jo også lidt bag på os, ikke? Og jeg ved ikke, om der har været et eller andet lille hul igennem, et eller andet, noget der manglede måske. Jeg ved ikke, der er jo ikke mange i min alder, der sidder og fortæller lidt om sig selv på en blog. Så jeg tror, vi har fundet et hul i skyen der. Det har du også. Du har også et bud på, hvad det kan være, der gør, at det er blevet stor succes. Ja, det er jo bare, at hun er så gammel, altså. Nej, ikke så gammel. Ældre, kan du sige det? Ja, altså en ældre blogger, ikke? I stedet for de der på min alder, som laver blogs. Men det er jo ikke kun ældre. Altså, fordi jeg vil spørge dig, hvad siger din omgangskreds til, at du hitter? Jeg ved det sjove ved det, de har jo slet ikke opdaget. Nej. Der er jo ingen af mine venner, der sidder derinde og kigger. De sidder jo på nettet og surfer og køber rejser og på netbank og sådan nogle ting. De er slet ikke derinde. Nej, okay, du har trods alt omgangskreds, altså på din alder, som er på nettet. Fordi Ja, okay. Ligesom vi havde i går, han kunne jo slet ikke finde ud af at være på nettet. Nej, jeg har masser af venner og veninder, som alle sammen er på nettet. Ja. Der er nogle ganske få, der ikke er det. Men de har så ikke lige fået øje på din blog, selvom Overhovedet det ikke. har 60.000 andre. Men hvem er det så, der læser det? Altså jeg tænker, vil du gå ind og følge en anden mormor? Eller er det fordi, at unge mennesker mangler en sød mormor som din? Det var lidt begge dele, altså fordi at aldersgruppen er sådan for den der 9-årige alder til 18 år, 20 års alderen, ikke? Ja. Jeg kender. Hvad tror du er forklaringen i det? Jeg aner det ikke. Altså, jeg synes bare, det er rigtig sejt og sådan noget. Ja. Jeg aner det ikke. Nu tænker man jo også, at mormor her må være super dygtig, men hvor meget kan hun selv finde ud af? Altså med at lægge billeder op, og det kan da godt være en smule kompliceret jo. Altså, nu har hun har jo lige fået sådan en iPad, og så har vi lært hende, hvordan hun skal gøre det. Så nu kan hun godt selv. Ja. Så til at starte med hjælper jeg hende med, at hvordan man laver videoerne og sådan noget, ikke? Ja.
Men nu har hun selv lært, hvordan hun gør. Så nu, alt det, der kommer op, det har hun selv skrevet. Hun har selv fundet på det hele. Ja, undskyld, vi sidder og siger hun om dig, du er lige ved siden. Det gør overhovedet ikke noget. Men altså, jeg er jo så vant til dem jo. Ja. Annelise, hvad har du tænkt dig at bruge det her til? Nogle skeptikere vil måske tænke, du er ude på at sælge nogle madopskrifter eller strikkeopskrifter på et eller andet tidspunkt. Hvad har du tænkt dig at bruge den her kæmpe succes? Det var jo faktisk det, der kom lidt bag på mig, at man får tilbudt så mange mærkelige ting. Og hvis man lige laver en lille sådan reklamevideo, lige mens man lige har bloggen. Det har du allerede fået tilbudt nu? Det har jeg fået masser af tilbud på. Det har jeg sagt nej tak til. Hvorfor? Det har jeg slet ikke lyst til. Jeg har slet ikke lyst til at sidde og lave små reklameting. Jeg synes også, det er utroværdigt, hvis jeg skulle sidde og sige et eller andet med et armbånd, eller en make-up, eller en rynkecreme, eller et eller andet. Det ville sikkert mig. Nej, du gør det, fordi du synes, det er hyggeligt. Jeg fordi vi har det sjovt sammen. Og det er det går ud på. At vi laver nogle ting sammen, og vi har en lille fest hver gang. Og det kan jo være, det kan. Og vi har virkelig grinet meget de sidste par dage, for det har været virkelig en sjov ting at lave. Ja. Jeg bliver nødt til at indrømme, at Annelise, du har faktisk 10 gange flere likes, end jeg har på min offentlige profil. Er det rigtigt? Nu sidder I og synes, at det er rigtig sjovt. Det er faktisk ikke særlig sjovt, at I slår banen af jeres mormor. Men hvis nu du skal hjælpe mig, fordi jeg har 5.726 likes på min offentlige profil. Ikke? Jeg kunne godt tænke mig, at du hjalp mig nu. Hvis nu, at vi får taget et billede sammen. Ikke? Okay. Tror I, det er dig, der er forstand på sådan noget? Hvis jeg får taget et billede med din mormor nu og lægger det på min Facebook-profil, tror du så, det vil hjælpe? Det vil måske komme lidt flere. Altså, jeg ved det ikke. Måske ville det være bedre, hvis du lægger den på hendes, men jo, jeg tror måske, der kommer lidt flere. Ja, jeg prøver lige at lægge det på min først. Vi får lige, er det okay, vi lige tager et billede? Ja, det er fint. Ja, jeg poster det på min, ikke? Ja. Så har vi et billede. Sådan. Og så sidst i udsendelsen, så skal vi se, om det har hjulpet. Ja. Tusind tak til jer, fordi I ville være med her. Tak.